Hej med jer. Vi hedder Music Spoken her, og vi kan snart opleves rundt omkring på landets spillesteder. Vi spiller nordisk Bollywood folk music, og det involverer en masse specielle instrumenter, som du garanteret ikke har hørt før. For eksempel sådan sjover og en masse indiske rytmer. Du kan se ned under videoen, hvor vi spiller og hvornår vi spiller. Og så håber vi at se dig til en af koncerterne. Takadimita.